Og om lidt, sidste del af den engelske thriller om atomindustrien og dødens labyrint. Jamen, kun en lille ting. Ja, det skal være noget spændende. Noget af det, vi kan lege med. Jamen, det er jo hele tre ønsker på en gang. Det går da virkelig ikke. Det går virkelig ikke. Og dog med kinderoverraskelse. Overraskelsen er spænding, legetøj og chokolade på en gang. Strålende idé. Jubi, kinderoverraskelse. Ja, kinderoverraskelse opfylder tre ønsker på en gang. Den vaskemaskine, du har solgt mig, er gået i stykker. Varmelændet er fuldstændig kalket til, selvom jeg altid bruger et afkalkningsmiddel. Så skal du bruge Calgon Taps. Taps? Kun Calgon Taps beskytter ordentligt mod magnesiumkalk. Den fejl begår jeg ikke engang til. Nu lancerer Dansk Tipstjeneste et julekalenderlod for voksne. Med 24 skrabefelter, så du kan skrabe et felt hver dag lige til juleaften. Og hvem ved, vinde op til 1 million. Endelig en julekalender for voksne. You know what? I got mega boots. A mega dog. A mega woman. And I got a mega drive. Yeah! Ja, hallo? Sig mig, hvor befinder politikken sig egentlig politisk? Det ene øjeblik er i socialdemokratiske, det næste er i liberale. Ved man overhovedet, hvor man har jer? Nej, helst ikke. Vi mener faktisk, at ægte frisind forudsætter uforudsigelighed. Vi er altid i opposition. Just use your natural feelings. Understand. Walk with me, talk with me. Maizena pizza dej gør det nemt at lave en ordentlig pizza. But